et billardtæppe, de danske og sovjetiske spillere om et øjeblik træder ud på til denne meget, meget vigtige VM-kvalifikationskamp. Fodbold er et spil med 22 mand, hvor tysken vinder til sidst. Sådan har det været i 100 år, sådan er det gået så tit. Men det er slut nu, det er os, der bestemmer. Fodboldspillet super, super, afsætter nænder. Det er slut nu, det er os, der bestemmer. Fodboldspillet super, super, afsætter nænder. Absalon af København, vi spiller bold i dit navn. Absalon af København, vi spiller bold. I fodbold er det meget, finalerne der tæller, for bolden den er jo rund. Sådan har det været i 100 år, fortalt fra mund til mund. Men det er slut nu, det er os der bestemmer. Fodboldspillet super super afsætter vinder. Det er slut nu, det er os der bestemmer. Fodboldspillet super super afsætter vinder. Absalon af København, vi spiller bold i dit navn. Absalon af København, vi spiller bold i dit navn. Så lad mig lige til. Og LK igen! Jamen, det er da fantastisk! En fuldstændig vanvittig vinkel at skyde fra. Hvem var det, der vandt i dag? Det var dem fra Absalon A. Hvem var det, der vandt i dag? Det var dem fra Absalon A. Absalon af København, vi spiller bold i dit navn. Absalon af København, vi spiller bold. Altså ikke mere end 20 år. Han optræder som en gammel, garvet landsholdskæmpe. Ja, næsten som...